Merkantilismen var en måde at tænke økonomi på, især i 1600-1700-tallet. Ideen var, at man eksporterede mere, end man importerede. Importen kunne man begrænse ved at lægge told på varerne, og eksporten kunne man fremme ved at give privilegier til dem, der producerede varer til eksport. En anden del af merkantilismen var desuden også, at man målte velstanden i guld og sølv. En af ulemperne ved merkantilisme var, når et land prøvede at hindre import for at få et overskud og en større guld- og sølvbeholdning. Dette resulterede i, at eksporten blev formindsket, da nabolandene også ville undgå import. Handelen gik i stå. Englænderne prøvede at importere uld til Frankrig og herved tjene penge på det. Men ligesom så mange andre lande forsøgte Frankrig at gøre det svært for folk at importere, og sætte derfor høje skatter på, så det ikke kunne betale sig. Dengang lå værdien i, at et land havde mange guldbarer. Det viste, hvor rig landet var. Vi kan i dag sige, at det indre marked, som EU har, er det helt modsatte af den statiske økonomi fra dengang. Ulempen af at opbevare guld og sølv var, at det ikke steg i værdi, og derfor intet godt gjorde for landet. Trekantshandlen, som blev startet af spanierne i 1510, men først blev udbredt i 1650 og varede til 1776, var en handel, der foregik over Atlanten mellem lande i Europa ved Guldkysten, Vestindien, Sydamerika og Brasilien. Som kan ses på billedet her, var handelsruten triangulær, hvilket som sagt gav ideen til navnet trekantshandel. Over Atlanten sejlede skibe fra Europa lastet med våben, ammunition, spiritus, tekstiler og manufakturvarer. Disse varer blev byttet til slaver, guld, elfenben og farvetræ. Det skønnes, at i perioden for slavehandel er der blevet fragtet ca. 11 millioner slaver, hvor 2 millioner er døde af sygdom eller forlis. Man havde før forsøgt sig med indianske slaver, men de døde af de sygdomme, europæerne havde med sig over til dem. Derfor skiftede man til de afrikanske slaver, der både kunne holde til mere og var lettere at holde styr på grundet deres hudfarve. Hvis en sort slave forsøgte at flygte, var han nem at finde igen. Det var primært Frankrig, England og Holland, der stod for slavehandlen. De fragtede slaver til Indien, Sydamerika og Brasilien, hvor man solgte dem til plantager, hvor de blev brugt som arbejdskraft. De mest eftertragtede slaver var unge mænd og kvinder. Til gengæld fik man sukker, tobak, kaffe, uld, kakao og farvestoffet indigo. Derefter sejlede de lastede skibe tilbage til Europa med byttevarerne.